你仲記唔記得上一次同我一齊食菠蘿包啊？ Ja, det kan jeg godt. Hvorfor? 冇啊，只不過你令我諗起我屋企啊。Jeg bed først gennem den sprøde overflade. Den var sødlig og blød indeni. 可以用咩字去形容呢種感覺呢？ Fantastisk lækker. 日落嘅時候，我見到我屋企嘅盆栽靜靜咁享受陽光。今日我覺得我屋企特別靚。Det er sjovt. Da jeg tog toget fra den kinesiske grænse til Hongkong, var der for første gang i lang tid ikke nogen, der stirrede på mig. 嗰種滋味係點㗎？ Smagen af anonymitet. 其實我都幾中意去一啲冇人識我嘅地方。 Da jeg rejste, var jeg i komplet fremmede omgivelser. Og for en gangs skyld var jeg ikke en del af et miljø eller nogen gruppe. Jeg var fremmed, og jeg kendte ingen. Det var en til at tænke mere over, hvem man egentlig er. Det gør jeg i hvert fald. 我屋企啲鋪頭唔瞓覺，24小時歡迎光臨。星期日照常營業。你想買咩啊？ En øl, tak. Forresten, vi er løbet tør for soja. Jeg er anonym. Jeg har gjort nye bekendtskaber, fordybet mig i lokalt fjernsyn og set nyheder. Jeg har smilet, talt og nikket. Jeg har forsøgt at gøre et godt indtryk, indtil trætheden ramte mig. Jeg savner mit hjem. Klokken 11 om aftenen. Jeg kigger ud af vinduet, og jeg ser lys i folks stuer. Som ildfluer flyvende gennem mørket. Der sker altid noget. Der er altid liv. 你覺得佢靚唔靚啊？ Ja, det gør jeg. 嗰日你同我傾偈講起9點半個節目，我覺得有啲出奇啊。 Hvorfor det? Det er mit yndlingsprogram. 不過2星期之後，你就要喺我哋天空上面飛走咯。 Jeg har vendet mig til vandtemperaturen i din hjemby. Og til de skæve smil, jeg møder. Men snart må jeg hjem. Kan du huske sidste gang, vi talte om ananasbrødet? 記得做咩啊？ Tanken holder mig varm.